Godt spil. Khedira spiller den der fint til Gomez med afslutning 1-0 til tyskerne. Offside. Flad er i vejret. Så ind gennem midten. Bolden, der bliver lagt her. Ja, der er ikke offside. Der er ikke offside, du. Det er der altså ikke. Nej, det er ophævet. Det er Klein, der står derovre på højre. Den der. Og dermed så bliver han berøvet sit 26. landskampsmål, Mario Gomez. Og jeg kan godt forstå, at han er utilfreds. For det skulle ikke have været vinket der. Sten Kroos får hjælp udenom af Jonas Hector. Kroos sparker med venstrebenet. Den suser lige netmaskerne, der viste han. Prøver på sit fantastiske repertoire. Højre eller til venstre for sig. Her ser vi lige Botland, der får en skade. Hinker lidt efterfølgende. Özil, der spiller den fremad. Det her, det er godt. Kigger til højre, kigger til venstre og lægger den over til sit venstre ben. Det korte hug. Og så sidder den ved den forreste stolpe der. Fantastisk godt sparket ind. Han laver lige kig væk, Finn. Ja, han kigger lige et par gange, og så knækker den selvfølgelig også. Og så den her, hvor han sparker væk. Og der går det i hvert fald rigtig ondt. Ja, det Khedira med en bold ind foran, og så ligger den i netmaskerne. Mario Gomez, som altså også på scoringstavlen i første. Men man kan sige, at de bare bliver stående som salgstøtter her. Ingen noget pres på Khedira. Det er super godt chippet ind, men altså alt for nemt at gå op og hætte den ind. Og Gomez må man også rose ham for lige netop det her med, at han lægger sig bag ved Cahill. Han lægger sig lidt længere ud mod Klein, ud mod den lille højre bak, og kommer så løbende ind derfra. Tilløb og plads. Nu skal vi lige se hjørnesparket. Ja, det er en meget god vending ellers. Så Kane, ja, og så viser han også sin styrke. Reducering til 2-1 Harry Kane. Det starter jo med Dele Alli, som i den grad får det her hjørnespark i konkurrence med to modstandere. Men 20. spil, ikke? Ja, Emre Can. Ja, der heller ikke kommer ud og får taklet. Prøv at se her. Ja, Emre Can igen, ikke? Og Özil også, der måske er lidt halvhjertet. Prøv at se den her Özil, der skal lige ud af have fat i den der takle på den. Eller panisk over spillet. Fantastisk. Ja, det er Klein. Indlæg for Klein! Det der, fantastisk! Verdensklasse, og selvfølgelig er det der Jamie Vardy, der får udlignet for England. Det er et... Han er kommet på ydersiden. Prøv at se her engang. Med fuld fart på kommer han herover. Ja, det er Barkley, der også er med i scoringen. Ja, godt spillet ud også, og så kommer den der. Det er et fantastisk mål. Og det er klart, der skal god timing til, men der skal virkelig også noget frækhed til at tro på, at man kan sparke den der ind. Det er fuldstændig vanvittigt mål, han laver. Det er hans første landskampsmål. Og det henter sådan en over, så scorer de med sanden igen. Det er Erik Dyer, der kommer flyvende. 3-2 til England, og sikkert er et comeback. Men hætter den helt rent ind. Det er helt clean det her. Prøv at se her. Der kommer han løvende og hopper hen over Shirley. Jeg tror, det er Shirley, der skal følge med ham. Kan slet ikke komme i nærheden af den. Der er vilje, der er kraft bag ved det her. Supermål af Dyer. Han kommer ind med et godt tilløb. Erik Dyer understreger også den flotte sæson, som han har i Tottenham. Scorer sit første landskampsmål for England.